Velkommen til den her video. I dag skal der Bean Boosting Challenge, og jeg tror, at den er meget berømt. Det er Bean Boosting Challenge, jeg laver bare uden jul, fordi jeg synes, det er lidt kedeligt med jul. Så Bean Boosting Challenge, og jeg finder lige noget pose frem. Åh, jeg rød mig. Jeg finder lige noget vand frem, for det kan jeg ikke. Og så er der en græsband lige her, for jeg står i køkken. Så jo, lad os se, at bare kom i gang. Ja, jeg fik lige noget vand, så yes, jeg kommer lige lidt. Okay, bare lige hvis der er nogle gæster derude, så er det fordi, at vi har gæster. Men ja, jeg vil alligevel gerne bare bruge det her hjul. Så, yes. Okay, godt. Jeg starter nu. Nej. Bræk eller fersken? Lige se det her. Bræk eller fersken? Det er bræk. Åh oh, nej. Jeg håber, at finde det fersken. Okay, det er den lille bær her. Okay. Ja, det er klart der. Okay. 3, 2, 1. Bræk. Ej, hvor var det gammelt, det dog. Jeg er stadig svæn i munden. Ej, hvor er det gammelt. Wow. Okay, jeg prøver igen. Det er blevet bræk igen, så jeg laver lige til. Bræk igen. Okay, det blev stinkende sokker eller trutti frutti. Det er den her. Ja. Åh, jeg kan ikke det. Nu er jeg klar. Hvad fanden var det, at hun får det her? Trutti frutti. Ej, hvor er den god. Toothpaste. Åh, virkelig god. Ej. Okay. Ja. Gør det igen. Hundemad eller chokoladepudding. Okay, indtil videre har jeg spyttet en ud. Må det så være? Ja. Og jeg er helt sikker på, at den her den smytter 100% ud, fordi at de begge to er klamme. Godt. Ja. 3, 2, 1. Nu. Nu. Undskyld, jeg lige min søster at komme ind. Silla, skal du ind eller ud? Ind. Okay. Fanden med ad. Ja, okay, nu drejer jeg igen. Bræk har jeg haft. Det lige. Prøv igen. Stinkende sukker har jeg også haft. Det er blevet baby wipes eller kokosnød. Nej. Mm.
Nej, der er ikke. Okay. Vi bare sende her. Sæbe. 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 Det ved jeg, mor, om klamt dernede. Vi skal aldrig svære jer. Og jeg har stadig i munden. Ej, hvor er det klamt. Og den mere ondt i min mave. Og jeg prøver igen. Prøv igen. Okay, det blev det der, hvad nu hedder. Det blev nu slår jeg græs eller lime. Nu håber jeg, æder bare det her lille lime. Undskyld, hvis det er i kameraet. Lime, lime, lime. Ej, lime, det smager for godt. Jeg elsker lime, der til sådan til smoothies, eller hvad. Så, hvad smager? Fuh, så var det klar. Jeg streger på min. Bussemænd eller saftig pære, tror jeg det er. Nej, vent lidt. Jo. Bussemænd eller saftig pære. Den er for klamt, mand. Den her lille grimme fætter. Jeg kan også smage ind i min mund. Ej, hvor er det klart. Fuh, hvor er det klart. Ej, ej. Okay. Okay, prøv igen. Det blev, hvad fanden blev det? Og rådden æg eller buttered popcorn. Og ingen af dem smager heller godt. Men jeg skal lige bøvs. Nej, jeg skal ikke bøvs. Ej, jeg kan ikke det her. Det værste ever. Okay, den ser sådan her ud. Ej, jeg har stadig den der bike fornemmelse lige heroppe. Og den smager så klam, den der. Okay. 3, 2, 1. Og jeg kan mærke. Jeg svæver. Ligesom jeg skulle brække mig, jeg kunne bare okay, jeg ved ikke, om vi har gennemgået alle. Nej, vi mangler ikke den grønne. Ja. Har vi taget den? Hvor mange mangler vi? Vi er faktisk slut. Vi
har taget alle nu, og den har været... Tak fordi I så med. Tusind tak fordi I så med. Husk at like den her video og abonnere mig, hvis I er ny på min kanal. Jeg hedder Sara Alcatra. Og finder meget ganske i kommentaren, hvad jeg skal mere lave videoer. Vi ses!